Vi står her hos Grønneren Fille, og nu står vi oppe på taget, og vi vil lige vise en lille rundtur, og det her, det er udsigten. Og nu går vi så ned igen til banjen, hvor alle sover. Her har vi så centrum, hvor alle bare står til at dækket og spiser og står til mønstring og sådan noget. Vi starter nede ved banjen. Stå her og film det hele band. Her har vi nogen, der bare sidder og chiller, og her har vi så hængekøjer. Hængekøjer her, og her er alle køjerne. Man har et lille gardin, man kan trække for og sådan noget. Det er meget hygge. Vi går videre. Her har vi Skipper David. Ja. Hej, hvordan har I det? Vi har det godt. Det var godt. Kabysen, det er køkkenet, hvor de står og laver frokost. Hvad skal vi have til mad i dag, dreng? Vi laver tierpause et eller andet. Eller noget pølse, eller? Okay. Og heroppe er stedet, hvor man styrer båden og sådan noget. Og her er bacon. Hvad synes du om vores klasse? I er da meget søde. Det kniver lidt med rengøringen og hjælpe hinanden, men ellers er I meget søde. Yes. Vi går videre. Hernede er maskinen. Det er motoren. Drengenes WC, pigernes WC er på den anden side. Mellemgangen, der har vi været. Og her, vi har også været lidt foran. Her foran, der er et net her foran, hvor man kan kravle ud og så se ud på vandet. Og her er så sejlet, et af sejlene. Og derovre er det andet sejl, det var der, hvor vi startede. Og derovre er det tredje sejl, tror jeg. Ja, det er det. Forsejl. Her står Mikkel. Og Johan og Sofus er derude, sammen med Remus. Og vi er lige kørt fra Sønderborg, og nu er vi på vej ud til et andet sted. Ja. Smukt. Okay. Yes, det var det.